Rådet for Grøn Omstilling har set på, hvad renoveringer og transformationer af den eksisterende bygningsmasse kan betyde for klimabelastningen, og hvad udfordringerne og løsningerne er. Vi har undersøgt 8 renoveringer, som transformerer eksisterende bygninger til nye formål og rummer både etageboliger, industribygninger og et gammelt kloster. I GAME har vi arbejdet med social bæredygtighed i over 20 år, og det handler om at bringe børn og unge sammen omkring sporten på tværs af etnicitet, religion og køn. Men vi har fundet ud af, at vi også kan gøre en forskel i forhold til det klimamæssige. Og det er denne her bygning et rigtig godt eksempel på. Når man skal være så mange timer i ens bolig, som man nu engang skal, jamen så skal det også være i sunde omgivelser. GAME Streetmaker er bygget i en eksisterende bygning. Vi har faktisk kunnet bygge for omkring 8.000 kroner per kvadratmeter, hvor det normalt koster omkring 25.000. Det kan man så sige, det er så til gavn for alle beboerne i ejendommen, hvis man eksempelvis rydder op i asbesten i kælderne eller på altanerne, som vi gør på den ejendom her. Så det er nogle af fordelene, der er ved at gå ind i den eksisterende masse, at man får nogle synergieffekter ud af det. Hvis du vil vide mere om resultater og beregninger af de 8 cases, kan du dykke ned i vores publikation om transformation og renovering.